Imam Husseins tragedie er universel i den forstand, at der er nogle gennemgående principper, som vi aldrig vil undgå. Og det er tilstanden af uretfærdighed, tilstanden af tyranni, uretfærdige tilstande, som vi stadigvæk godt kan se i dag. Så det gør det absolut relevant, og det vil altid være relevant. Men det er især relevant i det 21. århundrede, det vil sige i det senmoderne samfund i dag, fordi morale er en flydende størrelse. Flydende i den forstand, at der ikke er et fast kodex for, hvordan morale skal se ud i dag. Man vælger faktisk til og fra. Men med Imam Husseins personlighed er vi vidne til nogle karakterer i mennesket, som vil gavne menneskeheden altid, både i dag og i fortiden og i fremtiden. Gennem hele historien har vi set, at der er mennesker, der har kapret islam og taget islam som gissel og forvrænget den og vist et forkert billede af islam. Og vi så det i Imam Husseins tid, hvordan forskellige har de forskellige beretninger, som er forkerte, er blevet puttet ind i islam. Og på en måde har man taget kontrol over islam og formet den, som man vil, efter egen interesse. Og det er noget, man stadigvæk gør i dag. Vi ser stadigvæk grupper, voldelige grupper, der tager islam, bruger den for at fremme politiske eller økonomiske interesser, og forvrænger den, og lægger til og tager fra osv. Og igennem hele historien har der været folk, der har stået, der har sagt fra over det her, og har stået op og sagt, at vi vil vise den rigtige islam for verden. Vi vil vise, hvad det klare budskab fra profeten var, og den skal gå igennem generation efter generation. Og vi så det med Imam Hussein perfekt eksemplificeret i, at han tog kampen op og var grunden til, at vi har den sande version af islam i dag. Og vi ser det stadigvæk i dag, der er folk, der står op imod terrorgrupper og imod voldelige grupper, der har kapret vores religion og har vist et krigerisk og barbarisk billede af det, og som stadigvæk står op imod de her grupper og siger, at vi ser ikke islam på den her måde. Den sande islam, den har ikke de her værditegn. Den står for fred, den står for retfærdighed osv. Og på den måde er Imam Husseins budskab aktuelt og relevant generation efter generation i flere årtusinder, selv over et årtusind efter, at det skete, har det stadigvæk fuld aktuelt og værdi. Og det er stadigvæk et frugtbart, det er stadigvæk et emne, som man kan suge så meget energi og så meget mening og så meget værdier ud af det, som man vil, og man vil stadigvæk kunne gøre det i fremtiden. Alle muslimer, ikke mindst ikke muslimer. Alle kan lære noget af Imam Hussein. Imam Husseins budskab er universelt, i og med hele islam er universelt. Så det er både henvendt til muslimer og såvel som ikke muslimer. Budskabet er henvendt næsten til alle. Jeg kan ikke undtage nogen fra budskabet. Det er børn, unge, gamle, kvinder. Men selv Mahatma Gandhi, som var lederen, som bliver kaldt for Indiens Babu, som bliver kaldt for Indiens far, siger, jeg lærte af Imam Hussein a.s., hvordan man kan sejre, når man er undertrykt. Så når Indiens fader Mahatma Gandhi kan tage noget ved lære Imam Hussein a.s., så kan alle. Imam Hussein al-Islams budskab er så vigtigt, at alle bør læse og studere. En hver, der har en minimal form for fornuft, rationalitet, ved, eller bør vide, at Imam Hussein al-Islam repræsenterer menneskeheden. Han offrede sit liv, sin nære, sine venner, sin kære, for at give islams døende træ vand med sit blod. Og ikke kun det, for at give menneskeheden vand for overlevelse med sit blod. Og derfor så er det vigtigt for enhver personlighed at læse med Imam Hussein al-Islam. Vi lærer generelt at ophøje og respektere de store personligheder, der har været med til at løfte menneskeheden. De så værende videnskabsmænd, filosofer eller andet. Og der vil jeg sige, at Imam Hussein er klart en af de favoritter, som man bør følge ved at tage
taler for retfærdighed. Jeg taler for ytringsfrihed og frihed generelt. Jeg taler for, at man står imod al tyranni og retfærdighed, lige meget hvor end det er i verden. Jeg vil bede folk om at tænke over, hvad de hører om Imam Hussein, og at bruge deres hjerne, og se og finde selv frem til, hvad Imam Hussein betyder for dem. Der bliver sagt rigtig meget og skrevet meget om Imam Hussein, og det er enhvers pligt at finde sin egen Hussein, finde sin egen forståelse for Imam Husseins budskab, og bruge det på den måde, man ser bedst. Det hele bliver mere interessant, fordi du skal ikke kende særlig meget, du skal ikke vide særlig meget om islam, du skal ikke vide særlig meget om... Og noget som helst, for at kunne læse mig på sagen. Han er en person, der tiltaler. På samme måde, som man ser film, og lever sig ind i den, på samme måde, som man læser en god bog, og tænker, de her personer, dem kan jeg så godt lide. Der kan man sagtens sætte sig ned, lige med hvor man kommer fra, hvad man tror, hvad man mener om islam, så kan man sætte sig ned og læse historien om sagen. Men vi føler meget, at der er masser af værdier at tage fat i.